Mads. Prøv. Nej! Man kan se igennem. Prøv at se her. Ad, Anders! Klar. Ja. Han er klam. Lige nu. Det sviger. Fik Anders. Au. Det gør Mads. Det gør da mega ondt. Og tænk på, hvor højt jeg slår. Det gør Mads. Nu er det højt. For helvede. Jeg tror, jeg har mest ondt. Det kan jeg lige se min kind. Den er ikke helt rød. Det gør Mads. Man kan se igennem. Og den her. Genialt. Fake, Anders. Okay, hvor er vi? Rulla krabolla. Rulla krabolla og bøller. Rulla krabolla og bøller. Ja, Anders, Hey, skal jeg lige vise jer min fodboldskills? han har ikke nogen. Nej! Ja, Okay, nu skal jeg lige vise min fodboldskills. aha. Kom nu. Wow. Bare lige. Nej. Det var realistisk. Jeg har sgu da fodboldskills. Prøv at se her. Den er nej. Så jeg lige den første ven. Og så lige den her. Genialt, det kan jeg også. Og så kan du også lige den her finde, vi gør. Kan du det, mami? Kan du det? Det er det her. Er du klar? Er du klar? Så kommer han lige tilbage til mig. Ja, magisk. Ja, det er slet ikke fordi, jeg lige tog hånden på den, vel?
Han er sådan cooler, det er. Anders, det er simpelthen genialt alt det der, men det gider vi ikke sætte. Ah! Okay, men det Det der. er du god til. Ja da. Okay, hvordan sætter den fast igen? Nå, jeg var ikke genial, jeg satte det på. Not. Jeg skal på. Sådan der. Lige så snakker du lige lidt imens. You forget. Lige, vi skal også få zombies. Zombies? Nå. Ha, jeg fik den på dig. Ja, jeg tager på. Bare lad mere. Flot, du har på. Jeg er genial. Du er bare så negativ energi. Ja, lige nu er jeg. Nej. Ja, det er mine. Nej. Det er forkert. Og I vil godt se rundt i værelset, det her det er Anders' værelse. Det er sgu da mega godt. Fodbold, Og det er så klam sengetip, han er på. ja, det kan vi godt diskutere. Vil du se det bedste? Okay, det kan jeg prøve lige at kigge efter i mit tøjskab. Tøjskab. Nå. Ja, der smager det ikke. Er det fordi, der er så rodet derinde, eller hvad? Ja. Ja, tænker jeg nok. Det er det bedste. Ja, så viste kameraet. Så det er det bedste. FC Barcelona. Hvorfor har du det ikke på? Og det der sparket. Altså. Så skal det op. Det var ikke mig. Op til rodet her. Wow. Stop me. Ryggenband. Så plaster. Nu har jeg ryggenband. Anders, der er ingen, der interesserer i de ting. Nej, det er sådan lorte. Mega god. Vi reklamerer den ikke til folk, fordi den er så dårlig. Det var så kun en, jeg køber ikke til at vise de 75.000, jeg har. Ha. Jeg har også mange. 5. Nej. Jeg har 7 inde på værelset, og resten er på loftet. Ej, det er godt, det er godt. Ja, okay. Ja, det er det. Det er helt vildt meget. Anders er hyper. Mega. Hola, crapola. Nå, Anders, hvordan gik det til kampen? Fint. Vi vandt. Han scorede ikke. Vi vandt. Ja, du vandt. Nu er han Freja. Randers Freja. Kæft en god løbe. Men de siger, hvad der står, vel? Nej. Ikke nu. Så Ja. køb det. Så køb det. Lad os på det. Eller? Anders, stop. Det lyder helt vildt Det irriterende. lyder da mega godt. Nej. Sådan en trommer. Det lyder faktisk meget ugenialt, Anders. Det synes jeg nok. Hun vil nok have den. Tingest. Så vis den til, når jeg tog på her til den. Er der andre, kan du se? Lukker det igen. Men hvor?
Ikke andre. Der er på. To forget. Se, du flytter meget, Anders. Ja. Prøv at se, er det ikke bare en perfekt baggrund, jeg har? Se du. Kan du til mig, Grækenland? Hvor er du? Den er ikke sød. Den er en lille misser. Vi ligner meget din gamle kat. Ja, det er dejligt, jeg havde åbent vinduer. Fint. Okay, eller der. Okay, der. Skæv. Og så tog hun lige frontkamera for ham. Gangster. Han ser pæst ud, når kasketten er foran, ikke? Jo, godt. Jeg skulle altid pæn. Her! Nej! Jeg lavede et vindue, hva'? Ja! Hvis jeg venter på jer, så er det lige godt. Anders. Du må ramme dig i rumpetten. Og hvis du får en lille boller, vil du ikke sige det til kamera. Det er Benjamins skole. Digital. Det er den, jeg gerne vil give ham. Lige meget. Der. Er det ikke sygt? Nej, du må ikke røre mig i det, sådan. Genialt. Jeg træder mig. Så sov. Så sidder jeg og bare og tegner dig i hovedet. Nej. Så vil jeg i hvert fald ikke sige om det. Hvorfor ikke? Klar. 10. Kan du? Og så er jeg klar. Hvilken hånd tager I? Se. Det er diamant. Det er så bare slet ikke.